Der er veldig mange, som er urolig, ja. Og der er også en del, som nok tænker, at dette her kan ja, gøre for eksempel, at svangerskabet ender i en abort, at de skal få blødninger. Men de fleste, jeg oplever ikke, at mange spørger om det, ja. Egentlig. At de nævner noget om det. Nej, men jeg tror nok, både ja. Når vi følger lidt med på, når de snakker sammen på sociale medier ja. Og gravide, ja. Og sådan, at der er ganske mange, som kan lure på det. Men det tror jeg også. Og at der sker jo meget i kroppen, når man har sex, og der sker også meget, når man er gravid. Mm. Og at folk kan være redde for, at det kan provokere abort, eller at man kan få lidt sådan kramper i magen og orgasme, og sådan tror jeg er normalt at lyre på. Også om det er farligt, når man er høj gravid, og hvad sker, hvis jeg blører lidt og sådan. Men i det normale svangerskab igen, så er det trygt, ja. Selvom man kan lyre på, om det er normalt. Det kan man godt sige. Altså, orgasme er jo en... Der, under en orgasme, når kvinden har orgasme, så trækker livmoderen sig jo sammen. Mm. Og det er jo akkurat det samme, som sker under kønner og småriger. Så det er jo helt normalt at kende, når en kvinde har orgasme, at livmormusklen bliver helt knaldharde, akkurat så under kønnere. Så det er normalt, og hos normale friske kvinder, så er det sådan, så det skal være. Det er ikke noget, men det bliver jo også det samme som at have en kønner. Altså det er heller ikke farligt. Nej. Så om du får en kønner af orgasme, så trænger en ikke være ret for det. Nej. Det giver okay. sig ofte ja. Efter nogle få minutter, ligesom, og så bliver livmormusklen myk igen, og så var det det. Mm. Det er helt, helt normalt og helt okay. En kan tænke sig, at livmorhalsen er veldig blodfyldt. Den er lidt sådan... Den skal jo være... ha god tilstrømming af blod, og dermed så er den også lettere for at få sprekke. Der kan sprekke nogle små kar. Under sex for eksempel, hvis en støter mot livmorhalsen, så kan der komme ja, litt blod på papiret når den tørker sig, eller som slimblødning. Det er veldig sjelden store mængder, og det er ikke farligt. Men mange bliver redt. Ja, lidt det samme sker, fordi slimhænderne forandrer sig, når man er gravid. Lidt det samme kan ske, hvis du pysser tænder, at slimhænderne er der, eller pysser næse, så kan der være en små blødning. Det er egentlig det samme, som sker rundt livmorhalsen. Det er det, som er, når det bare er en liten sådan frisk blødning, og det hjerne bliver lidt småbrynligt efter nogle timer, der er gennem etterpå, så er det greit. Det skal ikke være forbundet med vældig vundt, som vedvarer, eller frisk blødning, som pågår over flere timer. Der bør man tage kontakt og få det tjekket, men hvis det er en liten... Jeg skal ikke have noget frisk menstruationsblødning i den mængde, mængde. Eller koagler, som kommer, altså klumpe, blodklumper, det skal du ikke have. Men om man får bitte lidt på papiret, det er ikke farligt. I forhold til sex og sexstillinger, når man bliver mere og mere gravid, så er den kvindekroppen jo ganske i forandring, og der er jo en kæmpe køl fremme, så kan gøre det lidt mere udfordrende. Ret og slet at få det til, sådan rent praktisk. Og så er der også mange kvinder, når livmoren vokser, som ikke trives med at ligge på ryggen længere og bliver uvel og kan blive svimle og sådan af det. Så det kan man jo tænke lidt på. Nogle kan også opleve i slutten af svangerskabet, når hovedet fester sig og kommer godt ned i bækkenet, at det akkurat så der ikke er så god plads i skeden længere, og nogle mænd kan kende på det. Så den må man gerne være lidt mere sådan kreativ, eller snuse op ned, eller bare frem, eller hvad man kan finde på og ting og sager. Så lager plads, det er jo på måde det, som må til der. Og så tror jeg også, at en del mænd kanskje kan føle på, at de kommer lidt tæt på det barnet. Det gør de jo også. Altså, og det gør de faktisk. Mm. Så det er jo ikke noget, som er farligt i sig selv, det er bare det, som du siger, kreativiteten længe lever. Man må bare... prøve sig lidt frem og være åben og kunne snakke om det, tænker jeg også, ligesom hvis noget ikke er behageligt længere, eller man kender sig, man bliver uvel, eller føler lidt sådan, ja, det ikke er sådan, som det plejer at være, så kunne snakke om det og tage det op og finde andre løsninger, er jo egentlig det, som skal til. Det er også noget, man gerne kan tage op, når man er på kontrol med jordmor, det kan vi gerne snakke med jer om, det går helt fint. Du kan sige, at hele svangerskab er jo en er jo lidt af hormonbomber. Og hormonene gør jo, at disse forskellige faser i fødsel gør, at en er nok mere sensitiv for sex og samliv fra
helt fra starten af og helt den før. Jeg synes tit, ligesom, at man kan tænke lidt sådan, at for mange, som ønsker at blive gravide, så er de ganske aktive seksuelt for at blive gravid, og man prøver og prøver og prøver, og så bliver man gravid og er vældig glad for det, og så bliver man trøt og kvalm og sliten og vil bare sove 10-12 timer eller mere i døgnet, og sex er der på en måde vældig liten plads til hjernen og nogle og mange kan være lidt rette for dem med abort og sådan, selvom ikke det er noget, så tror jeg nok, det kan være ganske labert i første trimester. Så kommer ligesom energien igen, og med den også ofte lysten. Mm. Og det at glæde sig over, at det gik godt de første 12 ugerne. Og så begynder han jo gerne at føle sig lidt mere vel da. Ja. Han kommer over i andre trimester og gerne kalmer væk, og han føler, at han har mere energi og har mere at gi. Og så kommer, som du sagde, lysten lidt mere tilbage. Ja, og jeg tænker også, der sker mye i kroppen. Brystene vokser, magen tager form, og mange kan føle sig sådan skikkelig kvindelige, og at der er mye positivt, der sker i kroppen også, ligesom at det kan påvirke sexlivet ganske positivt. Faktisk er der jo mange, så også når de kommer i andre trimester, sætter lidt pris på det, at de gerne er lidt flate fra før, og så vokser brysten, så føler de sig faktisk mere kvindelige, end det de gjorde før de blev gravide, og den lille magen, den er liksom den skjemmer ingenting, og de føler sig fine som gravid. Jeg tror, andre trimester er nok det bedste trimester i forhold til sex og samliv, for at sige det sådan. Så kommer ligesom tyngden ved det højgravide svangerskab og kønnerne og magen og det at blive lidt mere sliten og kende, at man har været gravid længe og sådan. Sådan at jeg tror nok, det hjerne kan være lidt mere labret igen i sidste trimester, før det nærmer sig fødsel. Så oplever, at lysten kan svinge vældigt, og at det kan slå begge veje. Nogle kvinder kan have perioder, hvor de føler sig frodige og flot og har mere lyst, og andre de har vældig lidt overskyd til sex og samliv, afhængig af hvor mye plager man har og hvordan relationen også er. Det er jo noget, vi snakker lidt. Jeg snakker lidt med gravide mænd om akkurat det, selvom jeg ved, at den udfordring og problematikken faktisk også findes. Jeg tænker, at hvis man har en god relation i bund, eller en okay kommunikation i parrelation, så er det jo noget, man er nu snakke med sin gravide kvinde om. Akkurat så du også har sagt tidligere, det med kommunikation er vældig, vældig vigtigt. Og der er jo mange måder at være sammen på og have sex på, uden at det er samleje, hvis han på en måde føler, at han kommer for tæt på, eller er ret for at gøre nogle ting der, selvom ikke han trænger at være ret for det, så er der jo mange måder at være sammen på, uden nødvendigvis at have samleje, tænker jeg. Og kanskje må de have fået besked om, at det faktisk ikke er farligt. Ja. Kanskje ved de faktisk ikke, at dette her er okay. Er trygt, ja. Hvis han er redd for det og tror, at han kan gøre noget skade, så er det jo klart, at den lysten der er jo ikke til stede. Det er jo et veldig godt spørgsmål, kan man sige. Altså det, som i alle fald er helt bankers, når man er gravid, det er, at man ikke trænger at bekymre sig om prævention og om man kan blive gravid, for det er man jo fra før da, så man kan jo sige, at man kan egentlig være ganske sådan tryg og fri og løsluppen på og ikke være ret for at være gravid, og det kan jo være bra. Der er jo også nogle af de der lykkehormonerne, hvis det er et ønsket og vildt svangerskab, og man kan være vældig glad og lykkelig for det, som på en måde kan boble i kroppen. Der er jo en masse hormoner, som bidrager til, at vi skal have det godt, når vi er gravide også, sandt? Og så gerne det der med, at kroppen forandrer sig også positivt, at brystene vokser, og der bliver mere blodfyld i alle slimhinder, også i underlivet, og sådan kan jo være med at bidrage i en positiv retning. Så det kan man sagtens tænke sig det, og det kan være en tid for at nyde det også, hvis man har det overskyt, så findes det. Det kræver jo, at han har lidt overskyt, ikke mindst, så vi siger. Og at han har det bra i relationen ellers. Det er et kæmpe vigtigt spørgsmål, fordi jeg tænker, at når man står foran og skal blive forældre til et nyt barn, så er det at have et godt fundament i parrelationen vældig, vældig vigtigt. Og hvis sexlivet på en måde egentlig ikke fungerer så godt, eller man ikke ligesom har sex i det hele taget, så er det vældig vigtigt at nære relationen, så man har et godt udgangspunkt alligevel. Og det ved vi faktisk fra forskning, at par er fornøjde med relationen sin, selvom sexlivet halter eller er labert i lange perioder, hvis de nærer relationen på anden vis. Det betyder, at man fremdeles skal klemme hinanden, kose, øge den krav,
sige fine ting, være ekstra opmærksom, ligge i armkrogen, og myge de der klem uden krav, er kæmpevigtige. Vi ved, at når man berøres på forsiden af kroppen og giver en klem, så udløses oxytocin, som egentlig er kærlighedshormonet, som gør, at man har lyst at tage vare på. Så det der med en god klem til dagen og være nær i relationen, selvom sexlivet halter, kæmpevigtigt. Og jeg tænker ikke, at man skal tvinge sig til sex, hvis man kender, at man hverken har overskyt eller lyst, men at man derimod, hvis man gør det over tid, kan udvikle ylyst. Men jeg tror nok også, at det at have en lidt åben kommunikation om, kan faktisk vil og kan ikke vil, eller kan se som alternativ, er også lidt vigtigt, fordi en kan, altså det er så let at gå rundt grøten og tænke sig, at den andre forstår ikke, hvad situationen er, men det er ikke så let at læse ens tanker. Altså det må en gerne sige lidt mere konkret, at sådan er det akkurat nu, og det kunne jeg tænke mig nu, men gerne stoppe mig med det indtil videre. Altså det er lov at sige. Der er veldig få ting, som i udgangspunktet er farlige, men har en fået besked om, at den for eksempel har en svag livmorhals, at den har gerne haft senaborter tidligere, så kan det gerne være en grund for at være lidt forsigtig. Har en foranliggende morkake, som har haft perioder, der den blør, så kan det også være en grund for at være lidt forsigtig og avvente lidt. Ellers så er det jo ikke egentlig sådan, veldig mange ting, men specielt de truende præmatur fødsel, selvfølgelig, det går jo lidt på det samme. Truende for tidlig fødsel og blødninger og sådan i forskellige varianter, hvad det så gerne kan gøre, at man må være forsigtig. Og jeg tænker, hvis man er usikker, så er det jo super vigtigt at få snakket med læge eller jordmor om det, sådan at man kan være, tryg. Ikke altid. Det er nok et tema, så mange ligesom hopper lidt eller andet over, eller ikke kommer på, og at der er helt sikkert mange gravide par, så lyrer vældig, og så hjerne slutter med at have sex i det hele taget, hvor det egentlig slet ikke er nødvendigt. Det tror jeg nok er mere normalt end omvendt. Så det er egentlig fint at være lidt frem på selv, og så bare spørge. Ja og nej og kanskje og sandsynligvis og ikke i det hele taget, og der er mange meninger om det, absolut. Der er jo mange, som nok kanskje har hørt, at det kan være en måde at trigge fødsel i gang. Jeg tror nok i alle fald, at hvis der er veldig umoden, og den livmorhalsen ikke er særlig myk og moden og klar for at begynne at åbne sig, at der skal lidt mere til en sex for at sætte den fødsel i gang. Det er også min erfaring, at udgangspunktet fra før spiller en vigtig rolle. Der sker jo noget under sex. Hvis ligesom man tænker, at den højgravide kroppen begynder at nærme sig fødsel, så kan man jo tænke, ligesom, at både det, at den store livmuskel trækker sig sammen under orgasme, og at de hormoner, som er i sæden, på en måde er med at modne livmorhalsen, at det kan være den lille, det lille puffet, så kroppen trænger for at komme i gang, og det er det arver til. Der er sikkert mange, som har erfaring med det, og hjerne, nogen har til og med sådan opskrifter, at sex sover så offentligt, og sådan og sådan og sådan, så kan du være sikker på, at fødslen går i gang. Det er ikke min erfaring, at det er bankers. Men at det arbejde kan fungere, det tror jeg godt, det kan. Nogle gange så kan det være heldig, at det er der, så slår det. Puffer det i gang, ja. Det tror jeg også.